Er vi live? Vi er live. Vil du være med i baggrunden, eller? Siden du lige lister sådan ind. Hej YouTube. Jeg står lige nu på kajakbar. Det her det er et lille hyggeafsnit, tror jeg, på min YouTube-kanal. Det bliver ikke sindssygt langt, men det er bare for sådan en fejring, I kommer med til af mit album. Fordi jeg har udgivet et album i dag. Det er fredag den 17. april, og det er helt sindssygt, og jeg har haft fuldstændig nerver på i en uge. Nu er det ude. Vi er færdige. Så vi holder et lille release-arrangement her, fordi det gør man åbenbart. Det foregår på kajakbar i København, hvor vi senere får besøg af lidt forskellige folk, der har lyst til at være med til at fejre mig. Så spiller vi nogle numre, og så skal vi bare hygge. Jeg har faktisk ikke planlagt noget overhovedet. Det plejer jeg heller ikke at gøre. Så det er the program of the day. Videoen bliver jo nok ikke særlig lang, fordi der sker ikke sindssygt meget. Men det er også tegn til lige at gå ind og lytte en gang til mit album. Well, good morning! Jeg skal til at spille lige om lidt nu her. Folk er sådan lige så stille kommet og spise noget tapas, drukke noget drinks og sådan lidt. Så nu går vi i gang med at spille lidt musik, og så håber jeg, at folk kan lide det. Hvis ikke, så er det bare øl. Så montage. Alting går for langsomt. Det tyder på at ende ligesom hver gang du er ude med de andre. Linjer i panden, gammel fotografi, hvor vi ligner hinanden med det samme smil. Er vi live? Jeg håber ikke, man kan se, at jeg har fået 2 Dark and Stormies. Well, release party er over. Vi har hygget os. Det er stadig lyst udenfor, hvilket jeg absolut ikke forstår noget som helst af. Men det er dejligt. Og jeg håber, I nød det. Jeg håber, I vil gå ind og lytte til album. Jeg håber, I vil gå ind og streame det. Køb vinylen. Køb noget merch. Gør et eller andet. Køb billetter til mine nye koncerter i ACC og Falconer-salen. Jeg kan fortælle jer, at billetterne er allerede sådan mere eller mindre halvdelen. Altså en halvdelen er solgt ud. Så I kan da blive fast. Jeg håber, at I nød det. Jeg håber, I vil lytte alt det der. Ha' det godt. Hej.